Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Primier. Her er fat i en rigtig god sportsmodel, lavet i sølvskind med mange gode reguleringsmuligheder. Der er velcro her foran, der er velcro over vristen, og så er der velcro på hele remmen. Så har man en pige med en lidt smallere fod, kan den her virkelig stramme skot til. Der er skind herinde i bunden, og nedenunder har vi en sål, som er meget, meget blød og fleksibel. Og den er simpelthen stødabsorberende hele vejen over. Så super lækker sandal, som samtidig er lidt smart i det. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.